De kan stå tiden og rekorden. Okay, der er fart på. Ja, forbi kolonien. Det gør de. De kommer på vinden nu. Op på vinden. Nej. Der var hurtigt susende ned. Og hurtigt susende ud. Ja tak. Nej tak. Ja tak. Ja. Der er fart på. Okay. Det ser godt ud det her med. Forbi kolonien her. Op over vinden. Ja, tak. Ja, de klarer den. Nej. Okay, I har den, drenge. I har den. Jeg tror på. Ja.